Hvorfor har du valgt skolen? Jo. Jørgen Gymnasium. På nært det gymnasiet, så har jeg altid hørt, at det er et rigtig godt miljø. Det kommer også an på, at det sted, som det ligger her i Jørgen, det er rigtig mange gode mennesker herovre. Der er godt socialt, det er gode lokaler, og man får meget ud af sin undervisning. Så det er generelt et rigtig godt sted at være. Man kommer langt. Der er gode muligheder. Ja. Så er det gode piger. My shirt so sexy it hurts, and I'm too sexy. A sexy bitch, damn, too sexy bitch, damn girl. Hvad gør du så uden for skolen for ligesom at gøre arbejdet lettere på skolen? Jo, tit når jeg læser mine lektier, så er der meget stor støtte for mig, i hvert fald i timerne, at tage en tur på biblioteket, Jørgens Bibliotek. Velkommen i Mehmet Fedtbæks. Dag, jeg skal have noget at spise. Hvad du har at spise? Jeg har shawarma, pizza, cheeseburger. Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Mener du det? Kan jeg virkelig få kebab? Du kan få kebab. Du kan få kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Du kan få kebab. Kan jeg få kebab? Kan jeg få kebab? Du kan få kebab. Du kan få kebab. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt kebab. Du kan få kebab. Du kan få kebab. Jeg kommer ind i din butik og spørger, om jeg kan få mig lidt kebab. Du kan få kebab. Du kan få falafel.